Hej Simmer, og velkommen til den her lille speedbuild, hvor vi i denne omgang skal lave Cindys hjem. Fordi det tragiske er jo sket, at Snyde er død, så det er vel både tragisk og godt på samme tid. Men altså, Snyde er død, og det betyder, at Askepot, hun, eller Cindy, må flytte hjemmefra ifølge reglerne. Og få børn og blive gift og alt det her. Jeg starter lidt ud her med noget forskelligt, og der var ikke rigtig noget af det, der gad, som jeg gad. Og det var faktisk ret træls. Så jeg starter forfra. Det er simpelthen det mest logiske for mig at gøre. Når tingene ikke vil, som jeg vil, så starter man bare forfra. Og i min hjerne, der havde jeg jo hele tiden det her med, at det skulle være et starterhus, og det skulle være småt, men godt, fordi hun... Hun starter altså ikke ud med så meget. Kun Don har lagt hende en lille smule penge til hendes opsparing, eller i hans død, eller hvad man kan sige. Og Snyde har altså ikke lagt noget. Hun har sat hele huset hen til Bastian og den storbarmede dame. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad hun hedder. Hun hedder et eller andet underligt. Men altså, det betyder jo så, at Cindy, hun må flytte ud. Og fordi Bastian og hans dame ikke gider at have hende hjemme mere. Så hun har fundet et lille hus, der er til at betale med nogle små ting, som hun har brug for. Altså en seng og hendes mikrofon og et lille fjernsyn og sådan. Og ja, det er jo i princippet hendes historie, når hun skal flytte hjemmefra. Hun er blevet smidt ud. De gider ikke have hende mere, fordi nu hun blev når hun bliver ung voksen, det gør hun om ikke så længe, gør hun næste afsnit, men så gider de altså ikke at se på hendes ting mere. Så hun er flyttet til Windenburg, som jeg laver huset i, og her i Windenburg, der prøver hun at få et nyt liv og finde sin drømmemand. Så det er jo godt. Det er jo godt. Men selvfølgelig holder jeg huset i Windenburg-stil. Jeg holder det også til gengæld også lyst, fordi at Cindy, hun er jo den her blå prinsesse, som man kalder det. Hun kan godt lide blå, lyseblå. Så hun får lidt lyseblå blomster heroppe foran, og så har hun til gengæld hvide huse. Og mit kamera gik lige helt amok der. Dang. Så hvad laver jeg mere? Jo, huset er rimelig lille lige nu, men det bliver udvidet lidt, fordi der var ikke helt plads til det, der skulle være plads til i køkkenet. Det var der ikke så meget plads til, så. Men det kommer, det kommer. Alting til sin tid, som man siger. Går vi indenfor nu? Vi sætter i hvert fald en bue herinde, og så... Jeg tror, vi begynder at bevæge os. Eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Snydt! Vi bevæger os udenfor. Hun får en lille... hvad hedder det? Forhave? Ikke noget vildt som sådan. Jeg prøvede at se, om jeg kunne lave lidt anderledes. Noget, jeg ikke havde prøvet at lave før, men det gik ikke så godt. Så hun ender ud med at få en lille dam. Eller en lille sø her foran, hvor vi sidder. Nogle sten, så den ser mere naturlig ud. Ja. Så bliver stenene placeret. Yes, sådan. Og så kommer der lidt træ og lidt grønt omkring. Den her dam, der kommer et lille springvand ned, fordi jeg tænker, hun ville godt have et lille springvand. Det her hus, det har jeg lidt en stil af, at det er en, der har boet her, en ældre dame eller sådan noget, som gerne vil give hende det her, sælge hende huset, fordi hun ikke skulle bruge det mere. Og den ældre dame, hun har altså haft lidt forskellige ting. Hvor bliver det fint? Ja.
Hvad sætter vi mere? Sætter vi en hæk? Det gør vi ikke. Nej, vi laver noget trængmaling. Og en lille postkasse. Jeg tænkte, at det skulle være den der, men den synes jeg var for stor og for akavet, så det ændrer vi. Det så simpelthen for dumt ud, så vi tager den her gammeldags postkasse ud. Det var lidt bedre, lidt sødere, synes jeg. Og så sætter vi en lille bænk her ude foran igen, fordi jeg tænker, at det har været sådan en lidt ældre dame, der har boet her og ikke rigtig haft overskud som sådan til at have en stor have, så hun har bare nøjes med forhaven. Til gengæld, så går vi indenfor nu, og vi skal selvfølgelig have et WC ind, og allerede her begynder jeg at kunne se lidt problemer. Men WC'et, det behøver jo heller ikke at være så stort. Der skal egentlig bare være et bad og et lokum. Og nogle fliser, får vi dem ind, det gør vi. En dør. Og så begynder jeg ellers at sætte køkken ind. Og det her køkken, det er lidt gammeldags, og køkkenet kan godt være der. Det er ikke noget problem. Men jeg ville godt have et spiseplads derude, og den kunne ligesom ikke rigtig være der. Så det var jeg sådan lidt over. Så derfor så gør jeg det her rum en lille smule større. Så det er mere overskueligt, hvis man kan sige på den måde. Der er heller ikke rigtig nok bordplads, så i princippet der kunne køkkenet godt være der. Men så ville jeg jo rigtig gerne have noget bord herude også, og det kunne jeg allerede se, at det var lidt for småt. Men jeg prøver, og så kan jeg se, at det går helt galt. Så ej, vi bliver nødt til at udvide. Det gør vi. Jeg mener, jeg udvider det lidt tand mere. Yep, lidt bagud. Og så er der jo masser af plads, skulle jeg til at sige. Nok ikke masser af plads, men der er i hvert fald nok plads til tingene. En lidt gammel emhætte. Og et enkelt skab bliver sat ind, ikke? Der er ikke andre skab, mener jeg ikke. En gammel vask. Det hele det er meget billigt. Og så har hun lige en lille frugtskål og en lille plante der. Det kunne hun godt lide. Så kommer der stumtjener op. Et spejl. Hænger jeg et spejl der? Det gør jeg. Sådan. Så er vi jo styr på det. Og så kommer der en brugsgenisse. Tror jeg, det hedder. I må ikke hænge mig op på det. Og her der bruger jeg så min viden fra de små hus, jeg lavede med 5x5. Og det med, at WC'et, det kan altså godt være på den der plads. Der er ikke noget problem der. Så større behus, det er jo ikke at være. Kommer der et spejl ud og sådan. Lidt lys skal der også være. Det bliver ikke det vilde. Yay! Og så skal vi have en seng. Og jeg tænkte, jeg ville give hende en blå seng, egentlig. Enkelt bord. Og en lampe. Men sengen, den ændrer jeg igen, fordi den passede igen i alt det, jeg kørte rundt i. Så. Jo. Hvad går vi til? Det er meget spændende at se, hvad jeg har lavet. Det er lidt tid siden, jeg har bygget det her faktisk. Så jeg kan ikke helt huske det hele. Kom, der kommer et lille bord ind. Det gør der. Sletter vi igen, jeg ved ikke hvorfor. Sætter det ind igen. Interessant. Det er jo et meget fint hus faktisk. Altså et meget fint starterhus, tænker jeg. Det behøver jo ikke at være det vilde. Du behøver jo ikke at have en separat stue og soveværelse, når det er bare noget, du skal starte ud i. Der kan det hele godt være samlet. Og så have et separat køkken. Det synes jeg er mest behageligt, når man har det. Og så en separat badeværelse også. Åh, der har vi hendes mikrofon. Goddag. Og så ændrer vi sengen til den der. Var lidt bedre, synes jeg. Og det er faktisk, det er jo ændret lige taget lidt, ikke? Det skal gøres. Men ellers så er det. Jeg mener, rykker jeg på det der? Det gør jeg. Der skete noget der.
Der er ingen skærmbilleder i den her lille byg, fordi det er ikke så stort, og vi kommer til at se det blive spillet i, så jeg følte ikke, at der var behov for det. Så jeg håber, I har kunne lide det her lille speedbuild, som bliver Askepots eller Cindys hjem. Jeg er i hvert fald selv glad for det. Det er et udmærket starterhus. Jeg har ikke noget imod at starte ud i det her. Så skriv jeres kommentarer til, hvad I synes. Og så håber jeg, at I alle sammen får en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk at passe på jer selv. Og så ses vi i næste video. Hej hej!